Så Mads. Ja. H-E-G. H-E-G. H-E-D. Mads, styr den gravko. Ja. Kan han få den i hullet? Kan han få den i hullet op i hovedet i H-E-G? Og Tube Freestyle. Hej Mads. Vi bruger ikke AI lige nu, i hvert fald. Hej. Jeg ved om det er for langt til at blive en short, eller om det er en long. Look at him go. Yeah. Almost done. He's at the G. G-spot. Kom nu. Kom nu. Kom nu bare. Kom nu. Ja. Næste. Kom nu. Ja. Kom nu. Kom nu. Hiv den over. Kom nu. Kom nu. Ja. Ja.